Hende, der sidder der i midten, hedder Vibeke. Hun er lidt af en selskabsfugl. Det er også derfor, hun har det så godt her i Vrå. Her kan man nemlig sætte gang i alt muligt. Og det er netop Vibekes sætten i gang, der er grunden til, at alle menneskerne her er samlet. Det var sådan en lille teaser. Det vender vi nemlig tilbage til. Vibeke flyttede til Vrå, da børnene var små. Og i takt med, at børnene skød i vejret, voksede kærligheden til vores by også. Her i Vrå har vi en pionerhånd og et engagement. Det er Vibeke ret pjattet med. Og vi er selv ret stolte af det. Det smitter. Vibeke havde ikke boet her længe, før hun og hele familien var med til at starte et børneteater og blev en del af revyen. Skal vi ikke prøve at sætte strøm til? Jo. Way. Hold da kæft. Sådan. Mange bare rykke i boksen. Ja. Andreas er Vibekes søn. Nu er han kapelmester i revyen, der hvert år spiller for fulde huse. I teatret er Vibeke sådan en, man trækker på, som hun siger. Når der skal laves mad og sådan. Det er som om, hvor indbyder til, at man involverer sig. Indimellem tænker Vibeke, kunne jeg da bare holde snitterne væk? Men det kan hun jo ikke. Bestyrelsesposter i børnenes institutioner har fulgt livet. Dagplejen, børnehaven, skolen. Der er selvfølgelig også et arbejde, der skal passes. Vibeke er uddannet sygeplejerske og psykomotorisk terapeut. Så var der arbejdsdage på børnenes jord. Det er et fantastisk sted for børn, og det er drevet i Vråen af frivillige kræfter. Og hun sad med ved bordet, da der skulle lægges en sti gennem Vrå. Superstien kalder vi den. Den binder byen sammen. Nu får Vrå også et bryghus, og gæt hvem, der har lovet at deltage i driften. Undskyld, jeg blev lidt ivrig. Ja, det er selvfølgelig Vibeke, der pakker op om den lokale øl. Hvad var det, det hed, det latinske der? Nenos Indukas Incentationem. Det mundrette navn. Ja, fuldstændig. Det ligger lige for. Der kan også ligge en lille promilleprøve i det. Åh jo, det kunne der jo selvfølgelig. Det kan godt være, at vi kun er knap 2500 indbyggere. Men vi har masser at lave. Ja, det kører i højt tempo, for Vibeke og Vrå. Vi har et boblende foreningsliv med et væld af sportsgrene, spejderliv, et værksted, hvor man kan lave et projekt og endda få hjælp af frivillige handymænd. Vi har en højskole, et bibliotek, vi har endda en kunstbygning. Nu gik det lidt hurtigt igen. Undskyld, jeg lader mig rive med. Men nu skal vi også ned i tempo. For det kan Vibeke også, og det kan Vrå også. Der er grønne bælter i byen, der er åbne vidder udenfor. Og så er der 15 minutter til Vesterhavet. Vrå vil naturen, og faktisk har byens varmeværk lovet, at Vrå bliver fri fra fossile brændstoffer i 2018. Så både Vibeke og hendes mand Karsten synes, at Vrå er et godt sted at være glad for naturen. Hvor er det bare skønt det her. Man kan godt blive siddende. Ja. Ja, undskyld jeg forstyrrer, men nu skal vi altså tilbage, hvor vi startede. Og det var faktisk til fredagsbar. For på et tidspunkt tænkte Vibeke, æv, hvorfor er det kun studerende, der har fredagsbar? Ja, og så sagde de, jamen nu kører vi til Maja. Annie og manden, de kunne ikke forstå, hvad det var. Og Gud ved, hvor det er Maja, det er henne, sagde de så. Og de havde kort frem og kiggede på det her kort, om der ikke var en bitte by eller noget, der hed Maja derude. Hver fredag samles modne kvinder fra Vrå og omegn her på Urenholdsgård til vin og et grin. Ved du, hvad det betyder nu, Maja? Men det er jo enten frokost eller middagsmad. Ja. Hvis man har en idé, er det bare at gå i gang. Der er altid nogen, der bakker op. Skal vi have noget til at ske, skal vi gøre det selv. Og det gør vi så. Det er det, der holder byen sammen. Det er det, der gør Vrå til et godt sted at bo.